Den 9. november kommer Cream Machine til Musikhuset i Aarhus. Med vores nye show, A Lifetime of Cream, vil vi tage med på en rejse gennem Cream-musikkens historie. Og måske der er nogle overraskelser undervejs. Billetsalget er allerede startet, så det er mere for at købe en billet allerede nu.